Du er født på Færøerne. Det skulle være så smukt, har jeg hørt. Men fortæl mig lige, hvad er det præcis, du arbejder med? Jeg er opsøgende journalist. Hvad opsøger du? Virksomheder. Politikere. Politiet. Hej, Hannis. Jeg er Sonja. Jeg vet ikke, om du mindes mannen min, Aurora. Hun har fortalt mig, at du er faren min. Hej, baba. Sonja efterlod en besked hos mig, om at jeg skulle kontakte hende. Undskyld, jeg fik ikke fat i dit navn. Hannis Martinsson. Sonja, hun er blevet meldt savnet, så vi er ved at organisere en eftersøgning. She wanted to join us in that fight against the destruction of the natural habitat. For her daughter's future. Your granddaughter. Er der nogen, der kunne finde på at skade hende på grund af det, tror du? Det var det der, der hvis vi ikke kan blive der, så det bliver en tog i dit hul, der var det vist. Du ved, det er et godt tid. Hvor er du med? Jeg er sikker på, at Sonja, hun vil være afsløret med korruption. Hun sagde, at hun ville komme med udkvæld, så jeg ville skæmme direkte. Hann er Martinsson. Halt eiga við nú. Þú stóðu ekki upp á allt ósmálsi. Hefur þú nokkuð sem helst prekk fyrir að þetta er okkur svörg samansvöri? Hún fortalte, hún følte, hún ekki kunne stóla på nogen. Ingen gang på tiden. Jeg vil have vendt hver en sten her. Det her, det er måske den største sag, vi nogensinde har haft i Færøerne. Jeg venter for nogen, hvis der er meget. Jeg tager ingen sted. Ikke før, end jeg kommer til bunds i det. Stream de danse serie Trom op NPO+.